Hej, mit navn er Mikkel Harpsø fra Rooted, ruteplanlægnings-app for løbsarrangører. Er du også træt af at stå og fumle med alt for mange hegn og kejler til din løb, og træt af at officials ikke står som de skal? Det var jeg. Jeg har de sidste mange år hjulpet til diverse løb i København, som frivillig altså. 2013 blev det så mig til at være bag kulissen. Jeg fandt ud af, at det bare ikke fungerer. Alt for mange hegn, alt for mange kejler, svært at formidle opgaver til officials. Man vidste ikke, hvor meget man skulle tage med ud til de forskellige hjørner og det ene og det andet. Så jeg satte mig for at finde en løsning, der kunne gøre det. Først og fremmest så var det jo det her med, at opgaverne for den grafiske del, som så er mig, det er jo at finde et kort. Når du har fundet et kort, så skal du tegne ruten, så skal du have opsætning i et dukprogram, indsætte redskaber, officials, vejskilte, tegne omkørsler. Det er nogle opgaver, der alt i alt tager cirka 100 timer til sammen. Og hvis du så sætter en lav løn på 150 kroner, så svarer det til cirka 15.000 kroner, bare for det. Jeg vil i den her løsning gerne kunne gøre det nemt og hurtigt at kommunikere med medarbejdere, officials, politi og hvem andre, der nu har brug for at have en kommunikation kørende til sådan et her løb. Men derfor så i Rooted, der giver vi brugeren evnen til at planlægge deres races i detaljen, så de kan spare ressourcer og penge og øge deres kunders tilfredshed. De beregninger, jeg lavede før til 5.000 kroner, det kan spares med at bruge Rooted, i det du kan bruge det på farmen. Du kan have det mens, når du er ude og måle løberuten op, så kan du have det med ude, og så kan du drag and drop redskaber og hvad det nu er, der skal gøres. Så på cirka 10 timer vil du kunne gøre det, som har indtil videre taget dig 100 timer at gøre. Held og lykke med programmet. Jeg håber, du kan lide det.